Morten Polle Christensen, nu er du i Rishøj, kommer fra Varetag og tidligere i Lolland, og oprindeligt fra Strøby. Hvad er årsagen til, at vi ser dig her nu? Jamen, der var en del ting, der gik galt inden jeg var Varetag, og så stod jeg bare et sted uden nogen klub lige pludselig, så tror jeg, det er en god mulighed det her. Så nu hedder den Danmarks Rishøj, er det bare på amatørvilkår, eller hvad er det? Ja, det er det jo lige nu, men nu må vi se. Altså, der er jo 2 måneder til sommer, og så jeg ved ikke, om de rykker op her, jo. Må vi tage den til sommer. Du får ikke så forfærdeligt meget spilletid i dag, du kommer ind her de sidste 7-8 minutter. Hvad er forhåbningerne herude i Rishøj for dig? Jamen, det er at spille fast, men jeg tager det stille og roligt lige nu. Jeg har været her en halvanden uge, ikke? Og det vigtigste var for få humøret tilbage. Altså, jeg havde mistet lysten til at spille fodbold, ved der hele tiden var problemer de steder, jeg har været. Så det var en god mulighed for at få humøret tilbage herude, ikke? Så du ser det her som et godt springbræt for at komme videre en gang til? Ja, i hvert fald. Det er vigtigt at have lysten til at spille fodbold, jo. Hvis man vil noget med det, så helt sikkert. Og tror du på, at Rishøj klarer en oprykning her fra Danmarksserien, eller hvad? Ja, det håber jeg. Men nu må vi se. Altså, det vigtigste for mig, det er, at jeg får humøret tilbage, og jeg spiller godt. Men også holdet, ikke? Men det hele skal gå op i en enhed, ikke?